Godt bedstemor Røde Brigade. Ja, det må du nok sige, men nu skal vi til noget helt andet. Nu skal vi nemlig se Amersk Efterskoles cheerleaderhold hæppe og opvise på skolen. Vi præsenterer de storslåede og professionelle cheerleader med Oliver Tom som anfører. Her kommer de. Ja, og nu kommer vi til det sidste nummer med Janni, Stine og Kira. De vil synge Den Jeg Er. Tag godt imod dem. Til at falde for dig. Jeg ved godt, at jeg har mit fejl, men derfor må du ikke gå i vej. Lad mig vise dig det du ikke kan se, så vil du kende mig. Fortæl mig, hvad det er, du ser, når du kigger på mig, som du gør. Jeg kender ikke, hvad du vil. Vil du have mig, eller vil du ikke? Hvis jeg viser dig det, du ikke kan se, så vil du kende mig og være en hemmelighed for alt det, som du var. Har været så elsk mig, hvis du tager. Jeg kan aldrig se på dig, hvis du elsker mig. For den jeg er, fortæl mig, vil du have mig? Jeg er lige her. Forstå mig og lov mig, du får hvad jeg ser. Jeg kan ikke give dig mere. Men alt det, som du gør, har mig sagt, så elsk mig, hvis du
garanteret bare for alle skuespillerne. Nu har vi set 8 fantastiske shows. Jeg vil gerne takke eleverne på Ammerske Efterskole for at deltage i det show, og for jer for at kunne deltage i aften. Mange tak for i år. Vi vil gerne lige starte med at takke jer for jeres indsats her. Den har været så flot. Og så vil vi meget gerne have lys og lyd på scenen. Sikkert samarbejde. Tak skal I have, og tak alle sammen. Det har været en fornøjelse. Tak. Og giv en kæmpe hånd til Ulla og Lisbeth. Perfect.